I næste afsnit af Anne-Vibeke Rejser, der tager jeg dig som altid med ud at rejse. Rejser for mig, de begynder i samme øjeblik, som jeg stiger ud af min dør. Og derfra, ja, der kan rejser jo se ud på mange forskellige måder. Den rejse, jeg tager dig med på i det her program, det er et flodkrydstogt. Og vi skal først og fremmest høre om livet her ombord på skønne Rigoletto. Og så skal vi ud på hele tre forskellige floder, nemlig Mosel, Rhinen og Main. Undervejs, der skal vi selvfølgelig i land ved nogle af alle de hyggelige byer, der ligger ved flodbredderne. Og her holder busserne klar til at køre os ud på udflugt. Hele rejsen, den foregår med dansk guide, så vi er i de bedste hænder. Men der er også masser af tid til, at vi kan tage ud og opleve nogle ting på egen hånd. Glæd dig til Anne-Vibeke Rejser, flodkrydstogt i Rhinlandet her på DK4.